I forhold til folkeskolens kerneopgave, elevernes læring og trivsel, der spiller pædagogerne en meget væsentlig rolle. Jeg synes, det er vigtigt, at man ser læring og trivsel som et samlet hele, og at det sker i alle mulige forskellige rum. Det er ikke sådan, at det er læreren, der står for læringen og pædagogen for trivsel, men det er samspil mellem de to ting, og det er det hinandens forudsætninger. Og det blik, som pædagogen kan komme ind med og se tingene på en anden måde, se eleverne i en anden ramme, det tror jeg kan være en meget styrkende, og særligt for de børn, som har det sværest med skolen, de udsatte børn. De vil profitere mest af det. Her på Østerskole har vi organiseret os i ledelsen, også tværfagligt, med jeg som pædagog ind i ledelsen, og med vores skoleleder og vores viceskoleleder som læreruddannet. Vi vil gerne skabe den her helhed, både ledelsesmæssigt, som også er det, vi gerne vil implementere og fremme i vores organisation på vores skole, ved at vi sætter den her, de to fagligheder sammen tæt i samarbejde, blandt andet også ved skemalægning, hvor skolelederen og jeg sætter og får alle perspektiver med omkring vores faglige praksis og i vores fælles opgaveløsning. Fordi det er både lærerfagligheden og det er pædagogfagligheden, der har betydning for, hvordan kompetencen bliver bragt i spil til gavn for børnenes trivsel og læring. Selve indholdet af dagen, det er jo det, pædagogerne de spiller ind med. Og det er der, dynamikken kommer, det er der, hvor idéerne kommer, det er der, hvor kompetencen, den enkeltes faglige kompetencer, kommer i spil. Men vigtigheden, den ligger allerede her ved ledelsen, at vi er synlige omkring den her tværprofessionelle del af vores praksis. Og jeg synes da også, at vi mærker, at ledelsen spørger ind til, jamen, hvordan har I ændret AKT i det, eller hvilket samarbejde har I haft i gang, hvad har I prøvet? Så på den måde ligger det også naturligt, at ledelsen tænker, at vi er et ligeværdigt samarbejdspartnerskab. Så det er ikke et enten eller, men det er hele tiden en vurdering af, hvad har vi at putte i bøtten for at få den bedste opgave ud i sidste ende, eller for at få det bedste resultat ud i sidste ende. Det har været rigtig vigtigt for os at sikre, at samarbejdet mellem lærerpædagoger og ledelse har fungeret optimalt og er kommet rigtig godt fra start i skolereformen. Derfor har vi gjort det, at vi sådan set har åbnet på alle niveauer i skolen og prioriteret, at ledelsesrepræsentant fra klubpædagog samt pædagogrepræsentanter har deltaget i vores udviklingsgrupper. Det naturlige med i skolebestyrelsen, men ellers også i linjeteams og i andre grupper, hvor det har givet mening, at pædagogerne har deltaget. Så der har sådan set været åben på alle hylder, og det har vi forsøgt at komme i gang med allerede fra skolereformens start, hvor at målsætningerne skulle udmøntes til konkret praksis. Der er ingen tvivl om, at nøglen til succesen her ligger også i det samarbejde, der er mellem klubledelsen og skoleledelsen. Og så selvfølgelig inddragelsen af os medarbejdere og mig som TR, hvor jeg har hele tiden været i tæt samarbejde med min klubleder, men også med skoleledelsen. Og jeg føler, at vi indgår på lige vilkår i planlægningen af skoleåret. Så når det nye år det skal planlægges, jamen så er vi med inden fra start af og bliver lagt ind i blokkene på samme måde, som lærernes skema bliver lagt. Og det gør, at det hele går op i en højere enhed. Det er vores erfaring, at der er tre ting, der skal være opfyldt, hvis man skal lykkes godt med at have pædagoger i skolen. Det ene er, at de er indtænkt allerede i begyndelsen af planlægningen af næste skoleår. Det andet er, at man bringer pædagogernes faglighed i spil, så de oplever mening i deres arbejde. Og det sidste er, at de bliver mødt med en ligeværdighed i forhold til deres nye kollegaer, lærerne. For mig at se er det allervigtigste, at vi som skoleledelser samler alle elementerne i reformen, sådan vi understøtter alle eleverne i både at blive så dygtige, som de kan, og de trives, men de dannes som mennesker, bliver livsduelige mennesker. Og der skal forskellige kompetencer til, fordi eleverne kommer med forskellige forudsætninger, og opgaven er meget kompleks. Så min opfordring er, stå sammen om det her, genopfind skolen, genopfind det hele ind i den kontekst, som reformen giver mulighed for.